Frederiksberg Lokal TV har af Europanævnet fået støtte til at producere 3 udsendelser om EU's betydning for lokalpolitik og den grønne omstilling, men også om den lokale energipolitik og lokal miljøpolitik. Vi sender nu den anden udsendelse. EU er kommet med en del tiltag på energiområdet. Noget med naturgas, noget med atomkraft, noget med biomasse. Hvad siger Nora til det? Altså man kan sige, noget af det, der er sket på det sidste på energiområdet i EU, det har været meget påvirket af den energikrise, der har været, som i virkeligheden startede noget før Ukrainekrigen, hvor priserne steg ret kraftigt. Og så kom Ukrainekrigen og førte til nogle, i hvert fald en forlængelse, men nok også til nogle endnu højere energipriser. Og det har jo betydet, at EU har rørt på sig og reguleret lovgivningen. Men noget af det, der så også er sket, det er, at industrien har fået øget indflydelse. Energiindustrien har fået altså større indflydelse på EU's beslutninger. Og det kan man undre sig lidt over. Altså man kan sige, at der er kommet nogle helt ekstraordinære profitter til energiindustrien ved på grund af de stigende priser. Og altså bare til de 4 største selskaber, der har de tjent, hvad der svarer til 3.000 kroner per husholdning i 2022, og ovenkøbet kun de 9 første måneder. Det sjove, det er jo, at selvom at energiselskaberne har fået så store profitter, så har EU faktisk øget støtten til den fossile gasinfrastruktur og til gasteknologier. Og hvor man sådan tidligere har sagt, at gas udleder mindre, eller fossil gas, det man også kalder naturgas, udleder mindre CO2 end kul, og så derfor skal det støttes. Og nu er det så blevet til, at gas kan være med til at skabe uafhængighed af Rusland. Det er ligesom det, der er hovedargumentet nu, men man fortsætter, og man fortsætter støtten. Og i virkeligheden, altså så, altså de her investeringer, der sker i EU, altså det betyder, at der er langt større investeringer inden for fossil energi inden for vedvarende energi. Og det hænger jo sammen med igen, at industrien har fået lov til at påvirke beslutningsprocesserne. Der er nogen, der har lavet nogle målinger, der har vist, at energiindustrien har haft i gennemsnit i 2022 over 3 møder med toppen af EU-kommissionen om ugen. Altså så det har haft det har haft stor betydning for hvordan EU hvilke nogle beslutninger EU tager på energiområdet. Og igen det her med at energiindustrien har været med til at skabe den her krise, men de profilerer så stadigvæk på den og formår at få øget deres profitter.
En af de store diskussioner er, hvad der egentlig er vedvarende energi. Og der blander EU sig jo også i den diskussion. Hvad er Enhedslistens holdning til det? Altså, jeg synes, EU's position for eksempel på biomasse er enormt problematisk. At stemple biomasse som værende en grøn energikilde er helt i skoven for nu at sige det som det er. Det er at tage den gode grønne ressource, en skov er til at hjælpe os igennem en klimakrise, og så brænde det af og lege, at det ikke udleder. Det er helt på månen. Jeg synes også, det er helt vanvittigt, når man fra EU's side kalder naturgas. For grøn energi, eller tilnærmelsesvis grøn energi. Det har intet med vedvarende energi at gøre. Der skal vi i sol og i vind og i vand for at finde det. Hvad er jeres holdning til det, at man skal putte bioenergi ind ned i benzin og diesel? Altså det er klart, det er jo med til at man kan vel sige, gør benzinen mere grøn i nogen forstand, men jo ikke, når man tager hele livscyklussen på træerne med. Altså, der er et svar, og det er at gå til de elektriske biler og få stoppet, salget af benzin- og dieselbiler så hurtigt som muligt. Der kunne EU godt op sig. Og EU har jo haft sådan en rolle omkring den der med, hvad kan man... Hvilke typer brændstoffer skal vi godkende som bæredygtige, og hvilke skal vi, eller vedvarende, og hvilke skal vi ikke gøre? Hvordan ser I på det? Ja, altså, der blev indført, at man har arbejdet i EU med en ny taksonomi af vedvarende energi, eller en definition af, hvad vedvarende energi er, når man investerer. Altså, hvordan skal vi ligesom gøre op om en investering er grøn, eller på energiområdet er grøn, eller ikke er grøn. Og der har man jo så lavet sådan en definition af vedvarende energi, og det kalder man så taksonomien for vedvarende energi. Og det startede jo sådan set også... meget godt. Det er et andet eksempel på, at kommissionen har egentlig måske ment det meget godt med og har haft nogle store målsætninger med at sætte gang i en ny lovgivning. Og deres formål har været at de vil undgå greenwashing af investeringer på energiområdet. Og også på den grønne omstilling i det hele taget. Ikke? Ja, altså folk, virksomhederne påstår, at det her er bæredygtigt, men de er det måske ikke alligevel. Det er ja, lige præcis. Det der greenwashing, du taler om. Ja, nemlig. Ja. Men så skete der så det, at i forløbet, der blev der vil Frankrig gerne have, at atomkraft bliver defineret som en vedvarende energi under visse betingelser. Og Tyskland vil gerne have, at fossilgas, det man også kalder naturgas, bliver defineret som en grøn energikilde, vedvarende energikilde, igen under visse betingelser. Fordi fossilgas udleder mindre CO2 end kul. Så Tyskland og Danmark, Tyskland og Frankrig, de blev så enige om, at hvis de støtter hinandens forslag, så kunne de i fællesskab kræve, at man definerer atomkraft og fossilgas som vedvarende energikilder. Der har været kritik af, hvilke energiformer EU godkender som bæredygtige. Hvad er din holdning til det? Ja, min holdning er, at EU skal forhåbentlig kunne godkende så mange som muligt forskellige rene og grønne energityper, fordi vi får simpelthen brug for så meget mere energi i alt i fremtiden. Og derfor har vi også brug for, at der er mange forskellige typer af grøn energi. Så diskussionen har blandt andet været, om vi kan være med til, at naturgas er bæredygtig. Og det er det jo i overgangsfasen imellem der, hvor vi er i dag, og ind i den klimaneutrale fremtid. Fordi det er bedre, at vi bruger gas lige nu, end at vi bruger kul og bruger olie. Og set i det lys, så er
naturgas en mere bæredygtig energitype end olie og gas. Ligesom vi har haft diskussionen omkring kerneenergi, om den nu er bæredygtig eller ej, det er der heldigvis både videnskabelige, men også fra det internationale energiagentur og andre store globale spillere i forhold til den globale grønne omstilling, som siger, hør nu her, moderne kerneenergi er en bæredygtig energiform, som vi simpelthen ikke kan undvære, hvis vi skal nå vores klimamål til tiden og ikke blive væltet over ende af de klimakonsekvenser, som vil komme, hvis ikke vi kommer i gang med at bruge noget, der er meget bedre end kul og olie. Alle sammen. Den diskussion, vi har på Frederiksberg, er jo meget, hvordan vores fjernvarmeforsyning og el kommer. Og en af diskussionerne har kørt på biobrændsel. Ja. Og en kritik af, at ikke alt biobrændsel er lige bæredygtigt. Men det er jo også rigtigt. Altså, det er der jo ingen grund til at i virkeligheden diskutere, om det budskabet er rigtigt eller forkert. Fordi der findes gode biobrændsler, der findes mindre gode biobrændsler. Biobrændsel som sådan er også en del af den grønne omstilling, og dem vi skal have mere fokus på, det er de allergrønneste og allermest bæredygtige dele af den samlede pakke af biobrændsler. Vi har en udfordring med skovene og måden man driver skovdrift på, som vi bliver nødt til at kigge endnu mere innovativt og kritisk på, for at selvfølgelig er skovdrift også en del af den fremtidige biomasse. Ligesom at husholdningsaffald og landbrugsaffald jo også er en kilde til bioenergi, som vi skal bruge meget mere af i fremtiden. Men sådan totalt at godkende alt biobrændsel som super god eller super dårlig, det er altså at se verden alt for sort og hvidt. Og sådan gør man ikke som dansk konservativ. Men Danmark har et mål, eller der er indgået en aftale om, at Danmark skal være nettoeksportør af grøn strøm i grøn energi i 2030. Ja. Hvad mener du om det? Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god ambition, og den bakker jeg fuldt og helt op omkring. Det, der desværre er udfordringen, som jeg håber, den danske regering, næsten uanset hvilken farve den har, eller uanset hvilken farve den har, gør noget mere ud af, det er, at det kan ikke nytte noget at have den ambition, hvis ikke man gør noget ved så at bygge de energiproducerende, både havvindmøller, landvindmøller, solcelleanlæg, biobrændselsanlæg, power to x osv. osv. Altså alle de hvad skal man sige, fabrikker, der skal lave den grønne energi, dem skal vi jo have op at stå. Og så skal vi have infrastrukturen til at blive bygget også, fordi den har vi jo ikke. Vi har den ikke internt i Danmark, så vi kan få cirkuleret den grønne energi ud til alle forbrugere. Og vi har den slet ikke imellem Danmark og resten af EU. Det begynder at komme, det går simpelthen bare for langsomt. Blandt andet fordi tilladelsen til at lave sådan nogle infrastrukturprojekter går ufattelig langsomt. Men også fordi de er ikke helt så sjove at putte penge i som en flok havvindmøller. Fordi det kan man da se, at man har investeret i infrastruktur. Det er jo noget, der ligger rodet ned under jorden og bare skal være der og få tingene til at fungere. Men det er simpelthen, altså uden et kredsløb, ligesom vores blodår, så fungerer vi jo ikke. Og det gælder også i forhold til energimarkedet. Så om vi kan gå hen og blive netto eksportører allerede i 2030 i Danmark, det håber jeg. Men det kræver altså også, at der lige nu det er indgået langt flere aftaler om investeringer i infrastrukturprojekter, og at der er håndværkerne og rådgiverne til at komme i gang med arbejdet. Hvordan stiller I jer til diskussionen om biomasse? Ja, altså, og det er jo igen det her, altså det er jo virkelig kontrafag, og faktisk, altså hvad var der sket, hvis EU ikke havde defineret biomasse som en vedvarende energikilde? Og altså, der må man jo, altså man må give kommissionen, at de har lavet nogle ret grundige studier af bioenergi, der har vist, at bioenergi faktisk ikke er så grønt som på papiret. At bioenergi, hvis man tæller det hele med, altså så udleder det måske mere CO2 end kul. Men på den anden side, så fører sådan nogle studier ikke til politiske ændringer. Så man fortsætter med at definere
bioenergi som, som vedvarende. Og det er jo ligesom, altså, og der, og det gør den, det danske folketing også, selvom det i virkeligheden er imod mod sådan videnskabelig viden, men fordi det er sådan det er bekvemt, det man har i længe haft store investeringer på bioenergiområdet, så er det bekvemt at sige, at bioenergi er vedvarende, og det gør jo også, at vi kan sige, at en stor del af vores energiforsyning er vedvarende. Kan vi påstå? Det er politisk vedtaget, at sådan er det. Ja. Og man glemmer så at sige, at langt over halvdelen af den vedvarende energi, der bliver produceret i Danmark, kommer fra bioenergi. Og det er en mindre del, der kommer fra sol og vind. Men når du siger, at bioenergi ikke er så grøn alligevel, hvad er det så, man ligesom tænker på der? Altså, hvad er det, der gør den mindre grøn? Jamen, det er jo først og fremmest, at når man brænder træ af, altså, ja. så ryger der altså CO2 ud igennem skorstenen. Men argumentet er vel så, at så vokser der nye træer op og sluger det tilbage? Ja, det er det nemlig. Og det er derfor, det engang blev vedtaget sådan internationalt, at man kan definere bioenergi som bioenergi. Eller nej, som vedvarende energi. Men det tager jo lang tid for et træ at vokse op igen. Og binde CO2'en. Ja. Hvis træet overhovedet vokser op igen, fordi at det man også kan se, altså det EU kan se, det er, at den her politik, den fører til, at der bliver fældet skov, der ikke vokser op igen. Okay. Og det er jo altså udledning af CO2, der bare ikke bliver fanget igen. Så det er jo ikke nogen nyhed, at arealet af verdensskove falder. Men altså, man kan også godt vise, at brugen af bioenergi har medindflydelse på, at arealet er, at verdensskove falder. Men vi har også den anden type, altså der er jo stor majsproduktion til energi, hvis man kører rundt i Sydjylland for eksempel, kan man jo sige, at der bliver produceret en del majs, der bliver eksporteret til Tyskland til energiproduktion. Og halm bruger vi også. Hvad med det? Ja, altså der må man nok, altså det er jo også det er noget med definitionerne, fordi at når man taler om bioenergi eller biomasse til bioenergi, så taler man som regel om træflis og træslip chips og sådan, altså træmasse. Når man taler om og så er der så halm, som man bruger i varmeproduktionen, som man også kalder bioenergi. Men så er der også så bruger man også så de her afgrøder, dem bruger man som regel i enten til at lave brændstof til transport, fordi der har EU også nogle krav om hvor meget biodiesel. Eller hvor meget biobrændstof, der skal blandes op i benzin og diesel. Og så bruger man det også til at producere biogas. Så selvfølgelig er det et eller andet sted, det bioenergi, men er det bæredygtigt? Det er langt fra bæredygtigt. Det er langt fra bæredygtigt. Og man kan også, altså med hensyn til biobrændstoffer. Mm. Altså så har man i Danmark jo lige vedtaget, at vi skal nå vores klimamål i 2025 med at bruge ekstra biobrændstof i transport. Og det kan vi jo kun, fordi at EU har defineret biobrændstof som
som bæredygtigt, som CO2-neutralt. Og det var nogle regler, der blev indført, da Connie Hedegaard, hun var klimakommissær. Der skulle der ske noget, og så indførte man de her regler omkring, at man skal tilsætte biobrændstof i benzin og diesel, som man kan købe i tankstationerne. Og det skete sådan i hud og hast, og uden at få lavet de ordentlige undersøgelser af det. Altså der, man kan måske vidste man ikke så meget om det på det tidspunkt. Altså selvfølgelig var en stor del af klimabevægelsen ude og kritisere den her beslutning, fordi at vi kunne godt se, at det førte bare til at man det fører ikke til de reduktioner, som bliver lovet, og det fører til, at man altså når man bruger afgrøder til at producere biobrændstoffer, så skal der jo, de her afgrøder, de skal jo produceres et andet sted, fordi mennesker skal jo have noget mad. Og så der er nogle indirekte effekter af, at så bliver der ryddet mere landbrugsjord, og der bliver fjernet noget skov et andet sted i verden, når man bruger det. Kan man også sige på biogasområdet, altså hvor Danmark jo virkelig er et land, hvor der bliver udviklet i biogas, der bruger man også en del energiafgrøder i biogasproduktionen. Og når man der kalder det for energiafgrøder, så er det jo simpelthen bare almindelige afgrøder, man putter i et biogasanlæg, og kalder det energiafgrøder, fordi at det bliver brugt til energi. Altså ligesom man kalder en afgrøde for foder, når den bliver brugt til foder. Der er også kommet sådan en diskussion om første og anden generations biobrændstof. Ja. Da Connie Hedegaard var med til at tage den her beslutning om at iblande biobrændstof i benzin og diesel. Altså der vidste man godt, at den her første generations biobrændstof slet ikke var bæredygtigt, men man var ligesom interesseret i at udviklet, få sat gang i det her marked og få udviklet anden generation. Jeg tænkte, at vi skulle have skelnet imellem første og anden generation. Ja, okay. Altså første generation er direkte produktion til energibrændstof, ikke? Det kunne være majsen, det kunne være energiskov. Ja, ja, og det bliver jo så i virkeligheden brugt i stor stil stadigvæk, men man er ved at udvikle nogle anden generations Og anden generation er rester, kan man sige. For eksempel halm, hvis man bruger halm til Jo, sådan bliver det defineret. Ja. Ja. Men også på et tidspunkt var der en diskussion om, at man kunne bruge gammel frityrolie. Ja, men det kan man jo også godt. Der er bare ikke særlig meget af det. Nej. og det, man har, det bliver udnyttet fuldt ud. Så det bliver en konkurrence mellem markederne. Hvis dem, der producerer biobrændstof, de vil betale mere for... hvis de får brug for nogle rester et sted, altså, så bliver der bare færre rester et andet sted. Fordi at det er det man kalder en marginal ressource, som bliver udnyttet fuldt ud. Jeg er generelt set ret skeptisk over for biobrændsel, og det er jeg, fordi særligt Danmark bruger alt for meget. Hvis resten af verden brugte den samme mængde biomasse og biodiesel, som vi gjorde, så ville der skulle bruges markant, markant mere. Men jeg vil så også sige, jeg synes nogle gange i debatten, så mangler der måske nogle nuancer, fordi biomasse og biobrændsel kan jo sådan set godt være bæredygtigt, hvis det har en lav cirkulation. Eksempelvis hvis det, vi brugte, det udelukkende var restprodukter fra træplantager, eller hvis det eksempelvis var halm, der har en meget, meget kort cirkulation. Så længe at det kommer fra naturen, og så længe det bliver genplantet, og man sikrer, at man ikke bruger mere end det, der er holdbart, så kan det sådan set godt være bæredygtigt. Problemet er bare, at fordi det har været den nemme vej til at finde reduktioner på meget kort tid, så har man i Danmark skaleret alt for meget op og satset alt for meget på det. Så er det ikke bæredygtigt, fordi det skal være i balance med naturens ressourcer, og det er vores brug af biomasse lige nu ikke.
Jamen altså, bæredygtig energi er jo for mig energi, som hjælper os med at komme i mål i forhold til de klimamål, der er sat. Og der er jeg altså ikke ideologisk, så jeg er helt enig med FN's klimapanel om, at for eksempel kommer vi ikke i mål uden atomkraft på verdensplan i forhold til de klimamål, der er sat. Så jeg synes, det er lidt en pseudo-debat, at vi bruger så meget energi i Europaparlamentet på at give klistermærker på, om den ene eller den anden energiform er bæredygtig eller ej. Altså den største katastrofe, der er sket i min tid i europapolitik, det er, at den grønne fraktion i Europaparlamentet og i Tyskland fik lukket ned for tysk atomkraft. Både på, fordi det har skadet den grønne omstilling, men også fordi med den situation med krigen i Ukraine, vi har i øjeblikket, har gjort os i Europa langt mere afhængige af russisk olie, russisk gas, altså den sorteste form for energi, end vi var for 15 år siden. Så man kan sige, at den grønne omstilling skal jo skyde sig selv i foden. Man skal jo ikke være så grøn, at man går 3 skridt tilbage og går fra atomkraft til kulkraft. Er atomkraft bæredygtigt, og er det noget, vi skal satse på? Det er i virkeligheden 2 meget gode spørgsmål, men som også har 2 meget forskellige svar i min optik. Jeg mener, at atomkraft, det er bæredygtigt. Det er CO2-neutralt. Så på den vis har jeg sådan set ikke noget imod atomkraft. Stod det til mig, kunne man også godt se på at gøre atomkraft lovligt i Danmark. Men det andet spørgsmål, skal vi satse på atomkraft? Der er svaret i min optik fuldstændigt nej. Og det er det, fordi udfordringen med atomkraft, det er, at det tager enormt lang tid at bygge. Bare det seneste atomkraftværk i Frankrig, det tog 20 år at anlægge i Flamanville. Det kostede den franske statskasse 107 milliarder kroner. Det er altså ikke lige penge, vi har, vi kan fordele i Danmark. Hvis vi sammenligner det med den energiform, vi er vildt gode til, nemlig vindenergi, så gav det seneste havudbud, hvor man sagde, her har I noget hav, kunne I tænke jer at lave vindenergi, det gav den danske stat indtægter på 2,8 milliarder. Det skyldes, at atomkraft er mega, mega dyrt. Diskussionen fokuserer altid, synes jeg, på sikkerhed og på affald. Men det er sådan set nogle ting, hvor jeg egentlig har tiltro nok til, at teknologien godt kan løse det. Det vi fokuserer alt for lidt på, det er, at atomkraft er for dyr og for langsom. Så det er ikke et redskab i min optik til at nå vores 2030-mål eller at nå et CO2-neutralt samfund. Men jeg er enig med FN, som jo klart siger, at det kan være et redskab i nogle lande, eksempelvis lande, hvor man ikke har et veludbygget elnet, som vi har i Danmark. Der kan der være nogle steder, hvor atomkraft kan give mening. Men at tale om det i en dansk kontekst, hvor vi er langt fremme på teknologier, der er meget billigere og meget hurtigere, det giver for mig at se ikke særlig meget mening i en grøn kontekst. Atomkraft er måske bæredygtig, men det tager lang tid at udvikle. Så vi har måske bedre muligheder med vindkraft eller lignende eller solceller. Hvad siger du til det argument? Jo, jeg siger jo, at det europæiske energimarked hænger jo sammen, og der er jo masser af atomkraft i Danmark. Altså, det er jo kommet atomkraft ind fra Sverige igennem mange, mange år, der er kommet atomkraft ind fra Tyskland igennem mange, mange år. Så nej, jeg tror ikke, man skal bygge et 70'er-type atomkraftværk i Danmark i dag. Men vi må jo bare sige, at det europæiske energinet hænger sammen. Og hvis vi skal kunne sælge vindmøllestrøm, når vinden blæser, det har vi jo svært nok ved i forvejen, fordi at energinettet i Europa ikke hænger ordentligt sammen, så skal vi også kunne tage imod noget atomkraft, når vinden ikke blæser. Det er den ene ting. Den anden ting er så også, at den forskning, der sker i atomkraft, blandt andet i Danmark med dygtige forskere fra TDU, Danmarks Tekniske Universitet, er jo nogle helt andre og meget, meget små værker, man taler om i fremtiden. Og der vil jeg da ikke udelukke, at hvis det er noget, der virkelig bliver skalerbart og en effektiv mulighed at lave sådan nogle helt små atomkraftværker, der har en højere sikkerhed end de gamle, jamen, så kan det da godt være, at det er den vej, Danmark skal se ind i om 10 eller 12 år. Men det er da rigtigt, på en helt kort bane, så skal vi jo ikke til at finde en mark uden for Vordingborg, hvor der skal stå et atomkraftværk i morgen. Når vi snakker vedvarende energi, det er jo et kæmpe stort spørgsmål i EU, fordi at ikke mindst efter invasionen i Ukraine fra Ruslands side af, at det har virkelig sat, ild i arbejdet med at omlægge vores energiproduktion i Europa. Og der kan man gå mange veje. Der er nogen, der snakker om, at atomkraft også er vedvarende. Det er teknisk set, så abonnerer jeg sådan set på, at det er rigtigt, at der ikke er nogen klimabelastning ved atomkraft, men spørgsmålet er, om det er den rigtige teknologi. Og det er det store spørgsmål. Hvilken vej skal vi gå? Hvilke teknologier er det, vi skal gøre? Og så skal vi også se på, hvad er en god forretning for Danmark? Altså, den grønne omstilling er jo også en forretningsmulighed. Og der ser jeg jo personligt mere på, at vi er meget stærke på vindenergi, og vi har meget vind i Danmark. Så jeg har jo ikke noget imod, at vi smækker nogle flere havvindmøller op.
Og der render vi så måske ind i nogle naturinteresser, hvor at der også er lovgivning på vej hernede fra, der vil lave mere naturgenopretning. Og der handler det om at finde balancen imellem natur og hensyn, og så ønsker om, at vi producerer mere vedvarende energi. Det synes jeg er mere interessant, om vi skal have atomkraft eller ej, på den måde. En af de ting, som der tales meget om i øjeblikket, det er, at det ser ud som om, at solcelleparker begynder at frede sig ud over tidligere landbrugsfjord. Ja, ja. Og jeg bor selv ude på landet, og vil godt nok være ked af at kigge ud over sådan en industrianlæg, som solcelleanlæg er. Jeg vil hellere kigge ud over en kornmark, den synes jeg er flot. Og på det område, der handler det jo lidt om at placere de solceller, hvor de giver mening. Det kan være på tage, det kan også være på industrivirksomheder, og jeg synes, at der er mange steder, hvor at jeg bedre kunne se solcellerne end på landbrugsjord. Langs motorvejene vil det jo give god mening, og det gælder i det hele taget, når vi snakker vedvarende energi, at der er mange områder, også af Danmark, hvor at, der ikke er stillet så mange vindmøller op. Når jeg går på Frederiksberg, så synes jeg faktisk ikke, at jeg ser ret mange vindmøller. Derhjemme, der kan jeg kigge 360 grader rundt, og kan jeg kigge ud over havet og se, at de er ved at bygge nogle fundamenter. Og det synes jeg faktisk er dejligt, at vi laver nogle havvindmøller på vestkysten. Men jeg så også gerne, at der var nogle vindmøller inde i Frederiksberg, sådan I kan se, hvor I får jeres energi fra.